Og så er vi ellers klar til den her første kamp i 2021. De har glædet sig rigtig meget til at få skudt det hele i gang, og det gør de altså der, det danske landshold mod irerne i de velkendte grønne trøjer og hvide bukser. Det er gode danske kombinationer. Svava med indlægget også ganske fint. Helt over til Nicoline Sørensen. Afslutning og scoring. Ja, flot. Årets første landskampscoring hos kvinderne kommer fra Nicoline Sørensen. Også efter et fremragende indlæg fra Sofie Svava. Et godt dansk angrebsspil. Og bare 8 minutter skulle der gå, så var der hul på det irske forsvar. 8. landskampmål for Nicoline Sørensen. Meget fint spil. Anne Christensen kommer lidt på mellemhånd der. Payne kan ikke få slået et indlæg, der er farligt. Der var hun lige ved at være lidt for modig. Så. Her så afslutning fra okay. Sofie Junge. Ja, hun scorede faktisk 2 mål i kvalifikationen. Jo ikke nogen målmaskine, Sofie Junge. Åh, det er god godt. Vending det her. God afslutning også. Men ikke nogen scoring. Også en redning fra Maloney. Det er altså glimrende lavet Signe Brun her. Det der, det med vilje. Det er rigtig godt lavet Signe Brun. Ja, en rigtig fin detalje. Ja, det er en god bold det her til Nadim. Og målmanden er langt ude. Nadim løfter og løfter og løfter. Og der reddes heroisk på stregen. Ja. Det der, det er en rigtig fin aflevering. God timing. Ja, den skal jo loppes ind der, når Maloney er så langt ude. Godt lavet. Nadim med trækket indenom. Også godt lavet. Og så afslutning fra Sofie Junge. Ja. Ja, det er fint. Ikke så dumt. Nej. Og så er anden halvleg sat i gang. Lagt over til Whelan. Og der er hun igen. Centralt. Og man kæber udefra. Det kan hun altså sagtens. Hold. Braver den. Der er helt op. Er der tålig da en afslutning. Får vi en lang bold igen. Og det kan blive farligt, som du siger. Det må man sige, og det så, gør det så også. Signe Brun. Afslutning. God redning fra Maloney. Hold op en redning, ja. Det må man sige. Her har der god bold til hende. Hvis hun kan nå den, det kan hun godt. Så. Og det er fremragende spillet af Harder, og den skal Nicoline Sørensen ramme bedre. Olivia Holt. Det er godt lavet det her. Og så Nicoline Sørensen. Afslutning. Og så er vi der, Harder. 2-0, ikke? Nej. Det er den ikke i første omgang. Heller ikke i anden. Tyresen kan ikke komme til den, og de får ryddet op til sidst, irerne. Og så slutter det der. Ikke flere muligheder for irerne, og det danske kvindelandshold indleder 2021 et nyt landskampsår med en sejr. Matchvinder Nicoline Sørensen.